heller ikke talt med ham. Jeg forsøgte at få lidt at vide om fra nogle kontakter i Spanien, men her har vi ham i hvert fald. Ikke noget brugbart. 57 kilo klassen. Ja. Jeg synes, vi sidder bliver lidt søde. Giv nu den fighter en kæmpe hånd, mine damer og herrer. Så skal vi løbe. Og så skal vi have hans modstander i ringen til det modsatte hjørne, og det gøres selvfølgelig med et kæmpe bifald. På vej i ringen til det sorte hjørne, Jasper Landahl. Og hans modstander får vi i ringen her, Jasper Landahl. 19 år gammel fra Extreme Muay Thai. Og han har på trods af sin unge alder masser af kampe allerede. Masser af kampe, nationale, internationale. Ja, over 40 kampe med 36 sejre. Ja. Så en rigtig, rigtig dygtig fighter, altså, Jasper Landahl. Vi har jo set ham før, vi kender ham som en meget energifyldt, sej fighter. Der sker altid noget, når han er i ringen. Det plejer der at gøre. Og selvom han er kun 19 år, Jasper Landahl, som vi har her, så er han altså dyrket kampsport i 8 år. Så han har startet tidligt. Og endnu en tømmer er han. Ja. Så skal vi lige have ringen lukket af, de to fighter her. Og vi er i klassen, som sagt, op til 57 kilo. B-klasse. Også den fightes over 3x3 minutter. Jeg tror, vi kan forvente os en kamp med masser af intensitet og tempo, Kim. Det er sådan min første indskydelse. Hvad tænker du? Ja, du kan være helt sikker på, at der kommer til at ske mere, end der gjorde i MMA-kampen. Alene i første omgang, for det står Jasper simpelthen for. Det plejer han at gøre, nemlig. Ja. Og de spanske fighter plejer jo også gerne at ville en masse. Så jo, jeg forventer mig, som du selv siger, en kamp, hvor der er fuld fart på fra starten. Lad os håbe det. Så hilser de lige på hinanden her, de to fightere. Så vi kan se, at Raul Romero har fordel af længere rækkevidde. Men det har han jo mødt modstandere tidligere, der har Jasper, så det tænker jeg ikke bør være noget problem for ham. Jeg tror ikke, han har mødt nogen, hvor han har længst rækkevidde. Nej, det plejer at være sådan. Han er jo ikke så stor igen, Jasper. Men til gengæld... Han er meget eksplosiv. Så ved han, hvad det handler om. Ja, han er meget, meget eksplosiv. Han er dygtig. Det er vi i gang med første omgang. Og allerede nu kan vi se et ganske fint tempo. Flot spark der, Jasper. Han er så hurtig på fødderne, altså. Mod hovedet oven i købet. Får ham svunget godt rundt der. Ja, han vinkler det godt. Kommer godt ud på siderne, Jasper. Det er fint. Meget aggressiv Raul Romero her. Han er altså ikke kommet til Danmark som turist, det er helt tydeligt. Ja. Skal vi lige have styr på albuen, beskytteren der, så vi sidder rigtigt. Leverhug fra Spanieren der. Flot højre. Han er ikke ude efter Raul Romero, det er tydeligt. Bestemt ikke. Så han skal huske at passe på sig selv også, Jasper. Ui.
Efter en afleveret frontkick, så kom der en hård højre. Ja, han forsøger. Og jeg elsker det også, at han før evner også der igen. Han slår 2 eller 3 venstre hug i træk. Fordi når han rammer med det første, kan han lige så godt lægge ind mere ind. Det er klart. Og en god højre også. Der er Jasper også kommet menneskehælder her. Ja. Vamos, Ninja, vamos. Ja, forsøg. Oj, Hvor er det godt, mand. hold da op. Detalje der, Backspin, Jasper Landahl. albue lige Albue på lige det. i smæsken, mand. Hold da op, den skal vi nok give jer i slow i pausen mellem første og anden omgang. Flot, flot. Ja, Jasper her. Han prøver at følge op med arbejde Jeg mod tror, hovedet. han fik Raoul vist, at han skal ikke bare storme fremad. For så går det altså. Og det tror jeg det var godt. Og der slutter en ganske god første omgang, hvor begge fightere viste rigtig fine kvaliteter. Ja, og Jasper kommer tilbage. Prøv lige at se den, han drejer rundt der. Flot spark der, den skal nok komme til dig. Ja, det er ikke lige der. Det er over i den hjørne. Det er en god højre fra Romeo. Og I er også en god højre igen, der var. Ja. Så inden længe, så kommer albuen fra Jasper. Ja. Det er den, vi sidder og venter på. Der var den. Ja. Bum. Og du kan se, Spanieren forsøgte den faktisk først og fejlede der, ikke? Ja. Og så får han siger den Jasper, selv. at det er ikke sådan, man gør. Sådan her gør man. Og den sidder altså lige på gæben. Det er altså gjorde godt den. sat. Den går lige bag om paraden. Ja. Fremragende. Anden omgang. Lad os håbe, den kan blive lige så underholdende som den første, så skal det nok blive godt. Og det starter resolut med et hårdt bak, men den er også grebet. Ja. Og hvad siger han så, kamplederen her? Ja, bliv ved med dem dernede. Ja, et par gode low kick Ja, her. han går og scorer gode point der hele tiden, ikke? Altså, fremragende. Han kommer hele tiden frem af Raul Romero. Ja. Han er ikke blevet helt forskrækket. Overhovedet ikke. Men det er stadigvæk Jasper, der rammer mest i denne her omgang indtil videre. God højre også der. Ja, det gør det godt. Ja, det er godt. Og han vil gerne ind og slå hårdt, Spanieren. Han tager tilløb til nogle store hook. Det er godt, Jasper. Sådan. Backspin high kick. Ja. Og igen, det er det godt flot. Sådan der. Så lukker han lige op for hele posen. Ja, ved at få lidt mere kontrol over det nu, Jasper, synes jeg. Ja. Ja, og hans retur kommer lynende hurtigt, når Raoul forsøger noget som helst, ikke? Så kommer Jasper tilbage med det samme. Nu har Spanieren måske ramt lidt af det tempo, den har været kørt i kampen. Det kunne man godt forestille sig, for Ja, Jasper, han har han kørt sætter jo lidt ikke for ja, Jasper sætter jo ikke tempoet ned. Nej, han er vant til at køre højt tempo. Godt spark igen her. Ja, dem har han mange af. De kommer bare der. Når han står og venter, så gør han det helt rigtigt. Lægger han 1, 2 eller 3 spark ind, ikke? Det er godt. Man skal køre serien færdig, synes jeg. Når han har sparket og slår, så slå 2 eller 3 gange.
Godt. Kom så. Spark, slå, slå. Sådan. Kom igen. Ja, der rammer han ham også godt op i tændingen der. Ja, det gjorde han nemlig. Og det har løbet tiden ud. En omgang som med tydelighed, som jeg ser det, går til Jasper Landahl. Ja, det er der vist ingen tvivl om. Det synes jeg, de fleste nok vil give os ret i. Ja. Og hvis ikke de vil, så har de ikke forstået noget af det hele. Der kunne han altså ikke følge med. Au, er det godt det der. Spanien her i anden omgang, Nej, det kunne han altså ikke. Flot spark det også. Altså prøv at se om et øjeblik, så lægger han en op, hvor han faktisk lægger foden ind og bliver siddende op på, i ansigtet på ham, mens han holder den. Men man kan helt tydeligt se, at den ligger deroppe. Der. Ja. Seconds out. Tredje og sidste omgang. Og holder han det her tempo, kampen ud, Jasper Landahl, så tror jeg, at han vinder. Ja, det tror jeg også. Jeg ser, om Spanien kan følge med. Han vil gerne have publikum ind med lidt mere Jeg synes også, han fortjener det. Ja, ja, absolut. God kamp, jo. Absolut. Og han har givetvis fået at vide fra hjørnet, at han er bagud, og han skal satse alt, ikke? Ja, og det er det, han gør her til at starte med. Ja. Skal der arbejdes ind i klinsen, eller bliver de skilt af? Det gjorde de så her. Ja, det er godt. Ja, fin kombination af Jasper. Ja, han er hurtig til at finde tilbage til balancen, til at lave de der små spark ned på indersiden af benene. Det gør han altså rigtig godt. Ja, det er flot, det der. Han er fat i ham, det har han altså. Ja. Se, hver gang han De træder her frem spark til... der, de er ved at kunne mærkes nu hos Spanieren. Ja, det er hver gang han forsøger at flytte forfoden frem til et slag, som han har behov for at slå hårdt. Og det han vil jo gerne ind og slå hårdt. Det er super godt set. Oh. Kun et minut tilbage her. Flot, flot, flot. Han har ikke givet op endnu. Romero skal han heller ikke. Nej, det skal han ikke, for jeg synes, han fighter en flot kamp. Så han skal bare køre den færdig og tage al den ære, der ligger i det. Og læring. Kom, spark, slå, slå. Igen et dejligt low kick fra Jasper, og så højre kryds. Venstre kick her. Ja, så må han også lige tage imod her nu, Jasper. Skal han passe på sig selv. God træffer fra Spanien. Ja, det var det. Han kommer hurtigt rundt i pirouetterne, det er det flot. Sådan. Det sidste spark leverer han Jasper Landahl.